Velkommen til kunstkalenderen. Nogle vil sikkert sige, hvad er det for en stol, og hvad er det for et bord? Og hvorfor er de der? Jo, altså, hvis det ikke havde været der, så havde Ida Hammershøi siddet på gulvet, og så var der jo kommet et helt andet maleri ud af det. Men vi har en fornemmelse af, at Hammershøi rykker rundt på møblerne, og nogle gange på en måde, hvor de kommer til at stå helt underligt. Hvorfor nu det? Hammershøi arbejder meget med møbler i sine billeder, og man har en fornemmelse af, at det er ligesom rekvisitter. Hvis det var en teaterforestilling, så bliver det placeret efter, hvad det er for en sekvens, man ligesom skal se. Og i vores billede, så må man sige, at stolen og bordet, det er sådan noget sceneempirisk, som var meget populært, og det er formodentlig i mahogni. Og kigger vi i andre værker af Hammershøi, så kan vi se, at den samme stol jo har mange placeringer i huset. Her er det jo så, hvor man skal så sige, nærheden af et bord, og det giver jo mening. Ved siden af er der så dækket op, men stolen er trukket lidt tilbage. Tallerkenerne er der, men der er ingen stole i nærheden af tallerkenerne. Og hvorfor nu det? Jamen, det er jo det formsmæssige, som formodentlig har været interessant for Hammershøi. Ikke så meget om at gengive, at her kan man sidde og spise. Der får jo heller ikke vanvittigt meget på tallerkenerne. Følger vi stolen rundt i Strandgade 30, så kan man jo netop få den fornemmelse af, at her er den lidt alene. Dørene er åbne, der står en person inde i den anden stue, og her har stolen fået selskab. Den er nu rygvendt, og personen sidder ned der. Her er bordet kommet over. Så han har jo rykket rundt med møblerne i lejligheden for netop at give den spænding i maleriet, som han har haft behov for. Stolen ser vi også her, og den får jo sådan et helt andet udtryk ved aftenstide i den her stueversion. Den er ligesom en flagermus. Stolene kan jo også skiftes. Han havde jo andre slags stole. Så her har vi igen det rygvendte. Vi har klaveret, og vi har en stol. Ser vi her, så er klaveret der. Vores stol er tilbage med flagermusen, og her er bordet derovre. Klaveret er et klaver, men ikke altid, for det kan også varieres. Hvad sker der, hvis man sætter en ordentlig skål på toppen der, en suppeterrin eller hvad det nu er, så får man en fornemmelse af, at det er en skænk. Man har skænker ikke en tanke, at det er klaver. Nogle gange så fylder møblerne vanvittigt meget, og man tænker, det er jo ikke til at være som menneske. Men det er jo også en spænding, som maleriet kan give. Og her har vi så vores stol igen, og det er jo rart og trygt og et fantastisk billede af den rygvendte. Og der er flere måder at accentuere på. Her har vi vores bord, og men hvad sker der, når vi meget, meget sjældent ser Hammershøi male nogen i hvidt? Ja, det bliver jo et noget lysere udtryk. Så hvad laver den stol, og hvad laver det bord der? Ja, man kan sige, at det er rekvisitter, det er bestanddele til en billedkomposition, som interesserer Hammershøi. Og selvom det er den samme stol, så får den nye placeringer. Selvom det er det samme bord, så får den nye placeringer, nye kompositoriske betydninger. Og der er altid noget. Der er aldrig ingenting.